Ja, det er der nok ikke Horta på Azorerne, men alligevel, det kan der noget. Danish Dynamite 92. Jeg kender ikke historien bag dem, men det er da et interessant tiltag. Det ser ud til, at de alle er fra 92. Så. Dansk fodbolds stolthedsår. Jeg ved faktisk ikke, om der har været et dansk fodbolds stolthedsår siden, men jeg fornemmer, at der ikke har. Går jeg lige lidt ned, fordi der står halvnøgne mennesker her, så den behøver vi ikke at filme. Der er folk fra Finland. Ja, okay, der er noget fra 2006. Der er faktisk mange forskellige år, så det er ikke, som jeg troede først, kun 92. De første var klart fra 92. Life Socks. Jesus kommer snart. Ja. Hvis han har været i gang hele natten, så er det vel også på tide. Og her går man ud til badehallen. Der er, det er faktisk en grill. Jeg troede lige, der var et eller andet, der var dødt. Men ja, grillen var død. Ja. Så kan vi filme lidt op igen. Det er rige på minder. Du bliver, som du tænker. Det er, der er der noget af sandhed i det mindste. Efter min mening også. Altså, kan vi ikke sige, at det er en universel sandhed, men jeg tænker, at det er sådan. Okay, der var så en, hvor der står Jesus elsker dig, så han har nok været i gang med hinanden. Jesus er liv, så han har formentlig også prøvet at gøre vedkommende gravid. Det er bare reglerne for at være her, men dem har vi fuldt til punkt og prikke. Og der er plads til mange flere. Måske man i Horta på Azorerne skulle tænke lidt over at gøre noget tilsvarende. Og ellers så, altså som I kan se, hvis I ved, hvordan indsejlingen til Horta indsejlingen til Höganäs er,
så kan I se, at der er en meget let vind, og den er fra en perfekt retning, hvis man gerne vil den vej, faktisk. Og det vil vi gerne. Og der er ikke ret meget af den, hvilket jo også er perfekt efter mandagens sejlads, kan man sige. Og jeg tænker, at det ikke skulle i Oslo-båden, den der, kunne det være den der? Eller er det for tidligt? Det kan godt være, det er for tidligt. Klokken 7 er lidt over. Det kan godt være, det er for tidligt at se Oslo. Sådan her. Det er først en times tid eller så. Nej, ja, den har vel været her for en times tid siden, tænker jeg. Jeg skal vel være i København kl. 7. Og der er vel et par timer herfra fra en færge af den størrelse. Den der ved jeg ikke, hvad jeg for en. Jeg burde jo kunne se det, hvis jeg lige kigge på AIS'en, men det er min telefon, jeg har i hånden her, ikke? Så den har ikke AIS, men den har jo et marinetrafik, tænker jeg, så det måske kan jeg se det. Og ellers så, ja, det er vel Gilleleje der i baggrunden. En af de der, det er vel helt derude i virkeligheden. Men den nordsjællandske kyst, så tænker jeg, det er. Og så har vi en båd her, stor lastbåd, som den har ligget her i 2 dage også nu. Og de starter aflastning klokken 7 om morgenen. Og jeg har jo, skal jeg være ærlig at sige, jeg har ikke lige tjekket på, hvornår de slutter. Men 2 dage synes jeg virker som meget lang tid for en så altid betragtning forholdsvis lille båd der. Så, men her står vi yderst på den støttende mole i hvert fald, sammen med en and. Derovre gætter jeg på Høganæs vandtårn. Og om 1 til 1,5 time, så sejler vi ud igennem havneløbet her. Og nordpå igen. Og det er perfekt, at der er fralandsvind. Det er super. Vi ligger over på den her bro. Helt nede i den anden ende. Og altså, da jeg ikke er mere erfaren end jeg er, så virker der altså meget smalt her. Og jeg vil da gerne indrømme, at jeg var super glad for, hvis nogen har lyst til en sejlbåd, så er der en sejlbåd til salg. Der er en lille en. Jeg skal ikke kun sige præcis hvor meget, men 7-28 fod måske. Jeg var glad for, at vores båd er udstyret med en bogpropel. Det lettede da helt sikkert mit arbejde en hel del. Den der, den er en 5 meter og 5 gange 3, det er 5. Nej, det kan sgu ikke være rigtigt. 5 meter kan ikke være. Det er vel også lidt længere. Eller her. Ja. Men nok ikke i slutningen af 20'erne fod. Nok nærmere midten. Så 4-25 fod måske. Den der var til salg lige før. Hvilket også, altså jeg har set
en, der sejlede langtur. Jeg er ikke sikker på, at han nåede at komme jorden rundt, men han sejlede langtur altså ud over de 2 store oceaner, i hvert fald, med en 24-fod så. Hvis man er alene, kan det jo godt lade sig gøre. Jeg vil nok, altså i virkeligheden er vores båd jo meget lille til at kunne have proviantering til altså for eksempel 30 dage uden at skulle gøre andet end at spise og drikke på båden. Så hvis vi skal ud for en 30 dages sejlads på et tidspunkt, det er stadigvæk drømmen, men lad os nu se. Den kan jo sagtens nå at ændre sig i løbet af de her næste 3-4 uger. Derfor altså, vi er lige startet og begyndt at finde ud af, om det overhovedet er noget, vi kan. Og det kan jo godt være, at det går hen og viser sig, at det kan vi ikke finde ud af som et team. Og så må vi jo finde nogle andre mål. Så ja, det var bare en tidlig morgenvandring på havnen i går. Altså det er jo det med planer. I går aftalte vi, at vi ville starte med at sejle kl. 7. Men det blev forstyrret lidt af, da vi var oppe i nat. Jeg har for længst nået den alder, hvor man skal op på gangløven anden. Men da vi skulle op i nat, der var 5-tiden, så sagde jeg både Bill og Kate, at de ville godt lige sove lidt længere. Og vi har også, kan man sige, en forholdsvis dårlig vane med at gå ret sent i seng, så i forhold til at komme tidligt ud af døren, så det er jo ikke nogen god idé, kan man sige. Men jeg kan godt lide, altså jeg er early riser, så jeg har været op siden kl. 5, men det er jo ikke alle, der er sådan. Det er ikke alle, der lever deres liv på den måde. Og det er jo forholdsvis traditionelt, at teenager i hvert fald ikke gør. Så vores teenager skiller sig næppe meget ud for det. Så nu vil jeg bare gå tilbage langs havnekajen igen her, som har nogle sikkert fine restauranter, men de bryder sig ikke om, at man kommer sent til middag. Så de lukker kl. 9, så kan man lære det, kan man. En flot blomsterbåd her. Så, men ja, det var bare det. Kan I have en rigtig god